Godt. Velkommen til introduktionen til COMSOL Multiphysics, hvor I skal ind og lave numeriske beregninger på jeres geometri. Som et par af de andre programmer, vi bruger, så er det her også låst til en licensserver, så der skal I være på VPN-løsningen, for at det kan lade sig gøre. Så jeg har startet med VPN her. Det behøver ikke være Cisco i det her tilfælde, for dem der har det. Det kan være hvad som helst, bare jeg har en VPN-forbindelse. Jeg går ned og starter min COMSOL Multiphysics, og når vi heller starter op, så vil der komme to muligheder frem. Så her var de to valgmuligheder, I kan vælge mellem, nemlig en Model Wizard eller en Blank Model. Blank Model, så skal I bare sætte hele Multiausen op fra bunden af inde i modellen, så det er faktisk nemmere at køre en Model Wizard, så det er altid den, jeg vælger fra start af. Hvis I trykker på Model Wizard, så er det første, I skal tage stilling til, det er at sige, hvilken specialdimension vil I køre i. I kan køre i 3D naturligvis, fuld 3D. Det problemet ved det er, at det tager meget lang tid. Der vil være rigtig mange knudepunkter, vi skal beregne på. Så 2D, det kan være en god måde at gøre det på, hvis så frem det falder, det ikke er så vigtigt, hvad der foregår i det tredje plan. Og så er der forskellige muligheder for at lave det aksesymmetrisk, eller vi kan også gå ned og lave noget 0D, hvor det er ren talgymnastik, eller 1D, hvor det bare kører ud i en linje. Men i det første eksempel, jeg tager her, der vælger jeg 2D. Senere så går vi over og laver en 3D. Så vi tager 2D. Når vi så har valgt 2D, så skal vi ind og vælge, hvad det er for en fysik, vi simulerer. Der er 117 muligheder for at simulere alskens typer af fysik i COMSOL. I kan vælge akustik, I kan vælge elektrokemi, fluidflow, varmeoverførsel, optik osv. Men i det her tilfælde, og i det hele taget i kurset her, der skal I sådan set kun vælge strukturmekanik. Så hvis I udvider den, så er der alle mulige måder at simulere strukturel mekanik på, men vi vælger blot solid mekanik. I det her tilfælde, så trykker jeg på Add, og så kommer man ned her. Og det I kan se, det er, at vores variabler herover, det bliver så displacements. Jeg trykker på Study som det næste, og der har I så mulighed for at vælge, hvilken type af studie I vil lave. I kan begynde at søge efter egenfrekvenser og buckling og alle mulige andre ting, men den, som I kommer til at bruge her, det bliver bare stationær. De to, I ligesom oftest vil bruge her, det er den hedder stationær og den hedder time dependent, men vi har ikke nogen afhængige processer, vi vil simulere her i den her model, så vi vælger bare stationary og siger, at det er altid samme belastning, vi kommer på. Den her, det kunne for eksempel være, hvis det nu var et eller andet gangprotese, at vi så ville have en gangcyklus, så at vi kunne simulere en varierende last hen over tid. Men det gør vi altså ikke her, vi vælger bare stationary. Jeg trykker på Done, og nu går den så i gang med at bygge min model op og gå ind i interfacet. Husk på, at vi er i 2D, så jeg har kun et traditionelt tegneværktøj hernede. Så grundlæggende set, så er COMSOL bygget op, så at I toppen heroppe har en række værktøjer, som I kan gå ind og tegne med. Den normale ribbon interface, hvor I har alle de her forskellige tabs, og så de tilhørende funktioner hernede. Herude til venstre, der har vi en menu, eller den i SolidWorks, hvor I sådan ligesom kører et flow fra top til bund. Det, som vi gør i første omgang, det er at tegne geometri, og det er så også den, som COMSOL går ind på til at starte med, fordi vi skal ligesom vide, hvad er det, vi skal simulere på. Vi kan også se heroppe, at der har vi en geometrifane, og den klikker jeg lige på. Og der kan vi så tegne forskellige geometriske figurer. Grundlæggende set, så er COMSOL bygget op, så at I kan enten gå op og bruge det her ribbon interface, hvis det er det, I kan lide at bruge, men I kan også højreklikke på de enkelte faner herude, så får I nogenlunde de samme ting, så I kan se circle og rectangle og så videre. De ligger simpelthen hernede. Men i det her tilfælde, så vil jeg klikke et rectangle, så jeg kommer og vælger et rectangle, og går ind og klikker på mit interface, og tegner et eller andet. Ligesom i SolidWorks, så kan I egentlig bare tegne, hvad I vil, så skal I bare herinde og definere, hvad er præcis længde I vil have senere. Så nu så står den her til at bruge meter, det er lidt rigeligt. I det her tilfælde, jeg vil bare have en lille bar, som skal være 10 cm. Så hvis jeg bare skriver 10 her, så bliver det selvfølgelig meter, men jeg kan lige i firkantklammer angive, hvad det er for en fysisk enhed, jeg måler i, og det skal så bare centimeter i mit tilfælde her. Og så laver jeg den 1 cm høj, og så er det bare lige at sætte, hvor skal vi have min firkant hen af, og jeg sætter den bare til at være i 0,0. Hvis jeg så trykker på Build Selected, så får jeg bygget min firkant, og jeg kan lige zoome ind på den ved at trykke herop. Og jeg kan se, at jeg har en firkant her, der starter 0,0, og den går ud i 10 cm, og den er 1 cm høj. Så det næste, de er logisk ordnet, så at sige. Altså, det vil sige, at vi har geometri først, så kommer materialer, så kommer noget fysik, og så kommer noget næs, og så kommer noget study. Og det samme gælder for ordenen heroppe af, og så kommer nogle stater til sidst.
Så det næste skridt, det er ligesom at definere, hvad det er for noget materiale, jeg har at gøre med. Så jeg klikker på Materials, og siger, at jeg vil gerne tilføje et materiale. Der er et hav af forskellige materialer, vi kan vælge mellem herinde af. Jeg vælger bare den, der hedder Built-in i første omgang, og så kommer der en masse forskellige materialer frem. Og i det her tilfælde, så vil jeg gå ind og vælge et materiale, vi ofte anvender inden for medicinsk teknologi, fordi titanium har ret gode egenskaber, når vi skal til at lave implantater. Så jeg trykker på titanium og siger Add to Component. Og det, der så sker, det er, at titanium den ryger ind under materialer, og I kan se her under Selection, der står den på domæne og 1. Og det er så det her domæne, altså det vil sige hele det materiale, der går ind for den her firkant. Hernede under, der kan I så se alle de fysiske konstanter, som vi ved omkring titanium, altså dens massefylde, dens elastiske modul, potensratio, varmeledningsevne osv. I kan også se, at der er nogle af dem, der er markeret med flueben, og det er dem, der bliver brugt i den konkrete simulation, vi gør lige her nu. Fordi det, den gør i første omgang, det er, at den simulerer det her som et lineært elastisk materiale, og det lineært elastisk materiale, det er defineret ved de her ligninger, som skal bruge et elastisk modul, en potensratio og en massefylde, og dem tager den så bare direkte fra vores materiale heroppe af. Så den behøver I ikke indtaste overhovedet. Når vi kommer til den hården lidt senere, jamen, så skal I så til at indtaste nogle variabler selv, men det kan I bare gøre på noget materiale, men det kommer vi til lidt senere. Så nu har vi fået materialet på. Næste skridt, det er fysikken. Også, ja, det er fysikken her, det var jo solid mekanik, jeg valgte ude i vores wizard. Så i fysikken, der skal vi ind og definere, hvad sker der på randene af vores, model. Det er også det, man kalder randebetingelser eller boundary conditions. Og det kan vi så gøre på forskellige vis. Vi kan enten gå ind på domæneniveau, det vil sige på hele firkanten, og sige, at der skal ske et eller andet. Vi skal komme en eller anden form for påvirkning på den, eller vi kan gå ind på randene og sige, hvad skal der ske i de rande, vi har at gøre med, eller vi kan gå ind i de forskellige punkter, altså det vil sige de her 4 hjørner, og sige, hvad sker der der. I mit konkrete tilfælde her, så vil jeg have sat den fast til en eller anden tingest herude, og så vil jeg have kommet en belastning på ude i den anden ende, så det vil sige bare en bøjning af en bjælke. Nu er det her jo en 2D-simulation, så en bjælke og en bjælke er det måske så meget sagt, for det er jo bare det her 2D tværsnitlige bøjer. Hvis jeg lige klikker på selve solid mekanik fysikken, så kommer der en række ting frem omkring min fysik, hvordan den er sat op. Og det I kan se, det er, at den er egentlig sat op til, at der er nøjagtigt samme strain ud efter. Vi kan også vælge at se, at det vil være samme stress ud efter. Og så kan vi gå ind og sætte, hvor tyk den skal være. Vi sætter den bare til 1 cm i den dybde der. Det er ikke noget, der betyder det helt store, men det er alligevel noget, der har en lidt simplifikation. Altså noget af det, jeg ikke kan, for eksempel når jeg nu laver 2D-simulation, det er jo selvfølgelig at lave en bevægelse, der er lidt skæv i 2 planer. Det vil kun være et plan, jeg kan simulere på her. Nu vel, vi har altså fået defineret vores materiale egenskaber, og nu skulle jeg til at låse de her rande. Så jeg kan gå op på min fysik og klikke på Boundaries og sige, at jeg vil godt sætte den ene rand fast. Det er en fixed constraint, og I kan se den der streg imellem, det betyder bare, at det er en rand. Så jeg klikker på fixed constraint og klikker på den rand, jeg vil låse fast. Nu sidder den der fast i rummet, og så vil jeg komme en belastning på, som sagt, på den modsatte rand herovre. Så det er op under Boundaries igen, hvor jeg så går ind og siger, at jeg vil have et boundary load, og jeg klikker på den rand herovre. Så skal jeg lige definere, hvad det er for en last, jeg vil på. Lige nu her, der er det kraft per unit area, det vil sige stress, den får, men jeg vil måske i det her tilfælde bare have en kraft på. Så jeg vælger kraft, og så skal vi så tage stilling til at sige, at det er i X eller Y, jeg vil have kraften på. Og i mit tilfælde her, der vil jeg have en lodret last i Y-retningen. Det skal så være en nedbøjning, så det vil sige, at det er en negativ Y, jeg skal skrive den på, og det skal så være i Newton. Så jeg kommer cirka 100 kilo på, ude i enden af min titaniumstang. Husk på, det er tyngdeaccelerationen, vi dividerer med, så cirka faktor 10, så minus 1000 newton, det svarer til cirka minus 100 kilo. Så jeg lægger altså 100 kilo på her, der bøjer den nedad. Det var næsten det. Så kommer vi til næste skridt, og det er det mesh, som vi beregner på. Det der hele, humlen ved Finite Element Analyse, det er, at vi ved ikke, hvad der foregår. Analytisk, det vil sige, at vi kan ikke gå ind til et hvilket punkt i vores model og sige, hvad foregår der lige her. Men det vi kan, det er at beregne det på et antal diskrete punkter, og så interpolere imellem dem. Så hvis jeg lige går op på mesh-fanen her, og jeg bare trykker build mesh, så det der vil ske, når vi begynder at beregne på, det er, at hver eneste gang der er et knudepunkt her, så ved vi, hvad kraften er i det knudepunkt. Og så må vi så interpolere hen over selve elementet.
Lad os nu bare køre den her i første omgang. Det her, det kan jeg allerede sige fra start af, det er alt for groft. Som tommelfingerregel, så skal der være minimum 5 elementer på tværs af alle regioner. Så det vil sige, her der er altså kun 2 elementer på tværs af den, og det giver nogle unøjagtige resultater. Men det kører vi lige med i første omgang, bare for at visualisere det. Så nu har jeg altså lavet en mesh, så det vil sige, at jeg starter med en geometri, kommer noget materiale på, kommer noget fysik på, lavet med et mesh, og nu kan jeg så lave mit study. Der er 3 forskellige måder, I kan starte jeres study på. De gør nok det samme alle 3, så I kan ikke lave noget forkert. Men enten kan I gå op under study og klikke på compute. I kan gå under home og klikke på compute. Eller I kan højre klikke på study og vælge compute. Jeg klikker på et af dem, og så går den i gang med at beregne for instant knudepunkt. Hvad sker der her? Og så etablerer jeg hen over elementerne. Og så får vi til sidst et billede som det der. Jeg lukker lige for min materialebrowser og kigger på det. Jeg vil lige zoome ind på det sådan der. Så det vil sige, her har vi altså en skala, der hedder von Mises-stress. Den vender jeg lidt mere tilbage til lidt senere. Og herudaf, der har vi så de værdier, vi måler. I kan se, at vi rører ned nu her under resultatfanen, og der har vi så en plotgruppe, kaldes det, der hedder Stress Solid. Hvis jeg lige udvider den, så kan jeg se, så har jeg en surface. Det er den her overflade, vi ser herinde af. Og den overflade lige nu her, den viser så solid.mises, også kaldet von Mises-stress. Så det her, det var forkortelsen for det. Den blev plottet i newton per kvadratmeter, også kaldet Pascal. Hvis jeg udvider den, så kan jeg gå ned og vælge Pascal og trykke plot. Det vil ikke ske det helt store andet, end at man skriver Pascal i stedet for newton per kvadratmeter. Men jeg kunne jo også vælge måske lidt mere hensigtsmæssig skala, fordi det her, det er jo virkelig en gang 10 i 8. Så hvis jeg nu gik op og valgte megapascal i stedet for, så får jeg bare lidt pænere figur på herude af. I kan også se, at den har vist en nedbøjning. Det her, det var den oprindelige geometri, og det her, det er, hvordan den er bøjet ned. Den skalerer selv som udgangspunkt den deformation, den viser. Det kunne være, at jeg kun havde kommet 1 kilo på, så ville vi have en så lille nedbøjning, at jeg faktisk ikke rigtig kunne se den. Og så overdriver, kom så altid for mig, så jeg ligesom kan se, at jeg ikke kom en negativ y-belastning på, så den bøjer i den retning, jeg regnede med. Hvis det er så lille en belastning, som jeg ikke rigtig kan se den, så kunne I komme til at lave en fejl på den konto. Men lad os nu sige, at de faktisk gerne vil have en naturlig deformation, den der svarer til, hvad den reelt er deformeret. Jamen så kan I gå ned og udvide den her surface 1 og gå ned under deformationen. Og hernede der er der sådan en skaleringsfaktor. I kan se, at den skalerer den med 1,6 i det her tilfælde. Men hvis jeg bare lige slår den til og siger, nej, du skal skalere med 1, jamen så deformerer den kun, hvad der er naturligt. Og det passer faktisk fint i det her tilfælde. Jeg kan godt nok se, hvad der sker. Så hvis I kigger godt efter på jeres plot heroppe af, så vil I kunne se, at den er lidt ujævn i det her område. Og hvis I lige skifter tilbage til min mesh, så vil I kunne se, at det er simpelthen fordi, vi har de her kæmpe elementer på deroppe af. Så det jeg lige kunne gøre heroppe af, det var at sige, at jeg vil have en meget finere mesh. Jeg går på Extreme Define, og så kan vi lige gå over en mesh og plotte det. Og så kan I se, så får jeg rigtig mange elementer. Det her det er givetvis lidt overdrevet. Det er ikke nødvendigt at have helt så mange på. Men det gør vi lige for en ordens skyld her. Så nu har jeg altså opdateret min mesh, og så kan jeg lige gå under study og compute det endnu en gang. Det tager ikke forholdsvis lang tid stadigvæk, fordi vi er kun i 2D, så det vil sige, at vores elementer er meget få. Der er kun 10.800 punkter, den skal løse for. Det er ingenting i den store sammenhæng. Der kan sagtens være flere 100.000 i en fuld model. Så vi fik et resultat frem, og dem er der rigtig gode øjne, så ved det, vi kunne se, at det her det er langt lettere at se på, end det vi havde før. Se, det her det er så det 2D-plot, jeg fik frem som standard. Lad os prøve at lave et nyt 2D-plot, hvor vi kan visualisere noget andet. Den her skala, det var så von Mises-stress. Og det der er ved den, det er, at den viser altid en positiv værdi, ligegyldigt om det så er kompression eller tension, eller hvad det er, så bliver det altid bare en positiv værdi. Så jeg kan ikke se forskel på her, hvor der er tension og hvor der er kompression. I ved forhåbentlig gerne, at der vil i det her tilfælde være tension på toppen og kompression på bunden, men det er altså ikke noget, den her skala kan visualisere. Det vil jeg så prøve at gøre noget ved nu her. Så jeg havde min Stress Solid, som den dannede selv, med den her von Mises-stress på, men nu vil jeg lave en helt ny. Så jeg går op under stater og siger, at jeg vil have en ny, ikke et 3D-plot group i det her tilfælde, for det er kun et 2D-simulation, men jeg vil lave en 2D-plot group. Så 2D-plot group 2, det kalder den, jeg kan kalde den, hvad det egentlig har lyst til. Vi kan kalde den fisk. Den laver vi et plot på, og så får vi den her nye fisk. Så skal jeg så vælge, hvad vil jeg have på det her fisk. Jeg vil have en overflade, ligesom før.
Som standard så går jeg ned og vælger, at jeg vil have displacement, virkelig på at plotte den, men det betyder bare, hvor meget afbøjer den i millimeter. Så I kan se, at den bøjer sig omkring 3-4 mm ude i enden på billedet her. Og helt henne, hvor den er gjort fast, der bøjer den så selvfølgelig slet ikke, så der er 0. Men det var ikke det, jeg vil have. Jeg vil have noget andet. Så hvis jeg klikker på de her dobbelt pile udad, så kan jeg vælge en masse ting, jeg kan få plottet virkelig ned om solidmekanik. Og der kan vi kigge lidt på acceleration og power og heating og alle mulige andre ting og sager. Men i det her tilfælde, så var det altså stress, jeg ville have fat på. Den valgte for som standard, som sagt, det var den, der hedder von Mises stress. Men hvis vi går ned ad den, der hedder principal stresses, så er der et par andre muligheder. Dem, der er interessante her, det er SP1, altså first principal stress og third principal stress. Hvis vi lige tager first principal stress i første omgang, så kan jeg bare dobbeltklikke på den, og så skriver den søjle.sp1. Hvis jeg lige plotter den, så får vi et plot frem som det her. Det er stadigvæk i 10.8, så jeg skal lige huske at skifte hernede til megapskal. Jeg kan også bare skrive det, hvis jeg ved, hvad jeg gerne vil have det ud i, så kan jeg bare skrive megapskal og trykke plot, og så får vi nogenlunde det samme som før. Men læg mærke til, hvad der skete her. Nu fik vi noget, hvor at der næsten kun er noget på oversiden, og det er fordi first principal stress, den afbilder primært eller udelukkende tension, altså træk. Så her kan vi med andre ord eftervise, at der er træk på oversiden. Nu kan I se, at den her den bøjer slet ikke ned. Den viser slet ikke, hvad deformationen er. Det skal jeg komme på, hvis jeg gerne vil det, og det gør jeg bare ved at højreklikke på min surface herover og sige, at jeg vil godt have deformation på. Og igen, så skal jeg huske at skalere den, hvis jeg vil have det naturligt til 1. Så får vi en reel afbøjning. Så nu kan vi igen se, at der er tension på oversiden, det er der, den bliver trukket. Jeg kan også godt vælge, at jeg vil have at se det modsatte, så trykker jeg bare på surface og siger, at jeg vil have 3'eren. Det er den, der viser, kompression. Så det vil tilsvarende være henad af. Den er så bare lidt anderledes opbygget, al den stund, at det vil være negative værdier, vi skal kigge på her. Den vender jeg lige lidt tilbage til om et øjeblik. Se, hvis vi lige går tilbage til vores von Mises stress, det kunne jo være, at jeg vil have et plot ud af det her. Og lad os nu bare sige, at jeg er interesseret i, hvad der sker lige omkring den her region, så det vil sige i 1 cm eller 0,01 meter på tværs af min model. Heroppe under datasæt, der kan jeg skære min model igennem, så at sige. Så hvis jeg højreklikker på en datasæt, så kan jeg vælge at skære det igennem på forskellige vis. I det her tilfælde, der vil jeg lave en cutline i 2D, fordi det er en linje på tværs af et 2D-plot. Så jeg vælger cutline 2D. Og som udgangspunkt, så skal man bare have 2 punkter, så jeg skal have begge punkter til at starte i y lige med 0,01. Undskyld, x lige med 0,01. Og y, den skal så på den ene være 0, og på den anden, der skal vi gå op igennem så 0,01. Hvis jeg lige vil verificere, at jeg har skrevet korrekte værdier ind og så videre, så kan jeg trykke plot, og så kan jeg se, så får jeg den her røde linje markeret lige på det her sted. Og lad os nu bare sige, at det var det, jeg var interesseret i. Alt vel. Så nu har jeg fået lavet et nyt datasæt, der bare indeholder de værdier, der er på den her linje. Så skal jeg lave et nyt plot, hvor jeg viser de værdier. Det gør jeg op under resultaterne. Vi havde 3D og 2D, men vi har også 1D-plot group, altså der kan vise en graf. Den trykker jeg på, og så får jeg bare dannet en tom container, der ligesom viser, her kan jeg få plottet noget. Heroppe vælger jeg så, hvad vil jeg gerne have plottet. Og i det her tilfælde, der vil jeg gerne plotte en linjegraf, altså en ganske almindelig linje. Og den skal så have en data et eller andet sted fra. Som udgangspunkt, så tager den hele jeres solution, men jeg kan godt gå ind her og sige, nej, du skal egentlig faktisk bare tage min for cutline 2D. Og den her, den går så bare videre og tager den fra parent, så det vil sige den her opad. Så nu plotter jeg altså bare, hvad der sker på min, cutline 2D. Så, under linjegraph, der kan jeg så vælge, hvad vil jeg gerne have vist. Og i det her tilfælde, så er det så Mises, jeg gerne vil have plottet i megapascal. Så hvis jeg trykker plot, så kan jeg se, at jeg har stor stress, så dukker den ned, og så bliver den stor igen. Og det svarer så netop til, hvis vi går op og ser på vores oprindelige graf, at vi starter med en stor tension, så kommer vi ned til neutrallinjen, hvor der ikke er noget som helst overhovedet, og så går vi den anden vej, hvor vi rammer en stor kompression. Så hvis jeg kigger på min graf igen, så er det det, jeg ser i det her tilfælde. Hvis det nu ikke var von Mises, jeg ville have, men en eller anden, der kiggede på henholdsvis tension og kompression, så kunne jeg så vælge first principal stress. Og det I kan se her, det er, at hvis vi lige skifter tilbage til
fisk heroppe af, og lige skifter den tilbage til first principle stress, at vi starter hernede i 0, og så kører vi op efter, og så får vi maksimal, tensil stress på toppen. Så det er simpelthen det, den viser her. Vi starter i 0, og så på et eller andet tidspunkt, så begynder stress at stige. Lad os nu sige, at det var det modsatte, altså kompression, jeg var ude efter. Jamen, så kan jeg bare gå ned og skifte den til SP3. Plot den. Og igen, vi starter ned i bunden, og nu kan vi lige skifte vores 2D-plot igen til det samme. Så vi tager SP3, plotter den, og så kan vi se, at jeg starter hernede i bunden og kører op efter. Og igen, husk lige på, at når vi trækker kompression, så er det negative kræfter, vi har gang med. Så jeg kan ned og klikke igen og sige, at jeg starter maksimalt negativ, og så på et eller andet tidspunkt så rammer vi midtlinjen, og så kommer der ikke rigtig kompression på oversiden overhovedet, for der er jo tension. Så det er bare forskellige måder at vise de data, der nogle gange forekommer i min graf. Se, det her, det var så alt sammen i 2D, og det gode ved 2D, det er jo så altid, at det går super meget hurtigere, fordi igen, jeg har betydeligt færre elementer, jeg løser på. Men det er ikke altid nok. Nogle gange så sker der altså noget i 3D, som vi ikke helt kan modellere os ud af i 2D. Det vil også være tilfældet for den skinne, I skal til at modellere på Kaiba. Den har 3D-geometri, og den bliver udsat for 3D-belastninger, og der kan I aldrig nogensinde lave en fyldestgørende 2D-simulation på. Så det er vi nødt til at lave om på. Vi er nødt til at køre den i 3D. Så lad os prøve at se, hvordan man gør det. Så nu skifter vi til 3D, og vi vil prøve at lave en nedbøjning af en hul knogle. Så vi starter en ny model, og vi får igen det velkendte interface, hvor vi har mulighed for at tage en model wizard og en blank model. Jeg vælger model wizard igen, men den her gang så vælger jeg så 3D frem for 2D. Jeg vælger den samme solidmekanik som før, jeg adder den, og studiet det bliver også et stationært studie. Jeg vil ikke gemme det gamle, det er okay. Så er vi inde i interface som før, man kan se, at det her ser lidt anderledes ud, fordi nu er vi klar til at lave en 3D-figur. Se, når vi går ind og laver 3D-geometri, så kan vi dels lave det i COMSOL, men vi kan sandelig også lave det i SolidWorks. Den del af det vender jeg tilbage til lidt senere. I det her tilfælde, så laver jeg bare en simpel geometri i COMSOL. Så jeg går op med geometri, og i det her tilfælde, så laver jeg en hul knogle. Så jeg starter med at lave en cylinder, som skal være 4 mm i radius, og den skal være 10 cm høj. Jeg trykker billedet, og så får jeg en cylinder som den der. Så vil jeg have lavet en cylinder mere. Og den her, den skal så lige være en anelse større, så vi laver den 5 mm i radius, og igen 10 cm i højden. Den bilder jeg også, og så kan I se, så har jeg 2 indlejrede cylinder. Og nu vil jeg så trække de 2 cylinder fra hinanden, og det gør jeg ved at gå op og klikke på den, der hedder Boolean, og på Difference. Så skal jeg have valgt den ydre cylinder, altså cylinder 2. Som udgangspunktet, det er den, jeg skal have, og så skal jeg trukke den anden fra, og det gør jeg så ved at klikke på den inderste, altså cylinder 1. Så trykker jeg bare på Build All, og så kan I se, så trækker den de 2 fint fra hinanden. Så nu har jeg en hul geometri, som jeg gerne vil have det. Fint. Næste skridt, det er selvfølgelig at få det materiale på, ganske ligesom før. Men i det her tilfælde, så vil jeg selv definere mit materiale, fordi jeg kender materialegenskaberne for knogle. Så jeg trykker på Blank Material, og kan for eksempel kalde det knogle kompakt. Og så skal vi angive de samme 3 værdier som tidligere. Så Jungs modul for knogle, den sætter vi til at være ca. 17 GHz. Og på sangsratio, den sætter vi til 0,3. Og density sætter vi til 1900. Så nu har vi de 3 enheder, og så er det defineret som materialet. Og det igen, det bliver defineret som lineær elastisk materiale. Det er ikke 100% korrekt, fordi som bekendt, så er det viskoelastisk materiale, som har nogle brudegenskaber, så det er en simplifikation, men sådan er det. Næste skridt, ganske som tidligere, det er, at vi går ind til fysikken og skal til at komme nogle boundary conditions på. Så vi går ned og vælger vores fysik, og nu vil jeg så have låst randen herover, og så vil jeg have kommet en displacement på herover til højre. Så jeg går ind og vælger en fixed condition. Det kunne jeg så enten gøre ved at gå op her under boundaries og sige, at jeg vil have den fixed, eller jeg kan højre klikke på min fysik og sige, at jeg vil have en fixed constraint. Læg mærke til her, at ikonet er anderledes den her gang, fordi nu har vi en 3D-geometri, hvor vi både kan have domænekræfter og
randkræfter, hvor det så er fladere, og så kan vi også gå ned og tage de samme som før, altså med selve kanten. Det vil så bare være den der runde kant hele vejen ud langs kanten. Men i det her tilfælde, så går vi ind og laver en fixed constraint på den her ende. Jeg skal måske lige sige på omkring, hvordan den navigerer i 3D i COMSOL. Hvis jeg holder midterste musknap nede og kører op og ned, så zoomer I. Holder I højre mustast inde og kører frem og tilbage, så panner I, og holder I venstre nede, så roterer I. Okay, så nu fik jeg zoomet ind på den her rand, og jeg klikker på den og siger, fint, den der rand, den vil jeg have låst. Så langt så godt. Jeg holder midterste mustast ned igen og zoomer ud, og holder den højre nede og flytter rundt og roterer rundt til den modsatte. Fordi den her vil jeg så gøre noget andet ved. Se, mit koordinatsystem her, det er jo så bygget op som, at jeg har sæt den her vej op efter, og så har jeg x og y-retningen på tværs. Og i det her tilfælde, så vil jeg have kommet en belastning på, så vil jeg afbøje den i negativ y-retningen. Så nu kan jeg så i stedet for at højreklikke her, gå op og vælge boundaries og have en prescribed displacement, altså en forflytning, som jeg bestemmer over. Den klikker jeg på. Jeg klikker på igen på den rand, den skal påvirke, og det skal være den her rand. Og så går vi ned og siger, at det skal være i y-retningen, og den skal flyttes nedad med 10 cm. Næste skridt igen, det er meshet. Lad os bare holde det på normal som udgangspunkt, og så kan vi build det. Jeg trykker på build all, og vi får dannet det her fine mesh. Eller, så fint er det ikke, men det vender vi tilbage til. Så vi har et mesh, og vi har fået defineret alle de andre ting, jamen så kan vi lave et study. Så jeg højreklikker på den, og så siger compute. Og så går den ellers i gang. Det tager lidt længere tid, fordi det er 3D, men ikke så lang tid igen, fordi det er et ret groft mesh. Så vi får igen vores formisestress på overfladen af hele min geometri. Ganske som tidligere, så kan jeg gå ind lige ind i skalaen og sige, det var måske ikke så godt med rå Pascal. Det kunne være, at jeg skulle vælge i det her tilfælde Giga Pascal, fordi det er det område, vi er i. Jamen, så kan jeg gå ned og vælge Giga og plotte, og så kan jeg se, så får jeg bare lidt pænere enheder på. Jeg kan som før gå ind og ændre naturligvis på det, så jeg får first principle stresses, altså dem, der er følsomme over for tensile påvirkninger, eller hvis jeg træder så er det over for kompressive påvirkninger. Men nu holder vi den bare på first principle stresses i første omgang. Se, det der er vanskeligt i 3D-indgangen, det er at få et overblik. Nu er vi lidt heldige over, det her det er en hul geometri, men I kan have mange andre ting, hvor det er en fordel at lave nogle snit ned efter. Så det vi enten kunne gøre, det var at lave nogle snitplaner på tværs, eller også kan lave det på langs. Nu prøver vi at lave begge dele, og så kan I se, hvordan det ser ud. Så jeg højreklikker på dataset og vælger cutplan. I første omgang så skal jeg stille, hvilket plan jeg gerne vil skære det i. Nu kan jeg jo tage et plan på tværs, det kunne være XY. Så jeg vælger XY, og så skal jeg bare tage stilling til at sige det tredje koordinat, altså z-koordinat, hvor skal det være henne, og lad os nu bare lave det lige i midten, det vil sige 0,05 meter. Jeg trykker lige på plot for at verificere, at det bliver lagt korrekt, og det fik jeg ind der. Så skal jeg plotte vores resultater, og det bliver jo så et 2D plot group. Så jeg trykker 2D plot. Den tager selv mit datasæt, som jeg har omdøbt som jeg har kaldt cutplan 2, undskyld. Og så skal vi bare have plottet en surface. Så jeg trykker på surface og finder ud af, hvad jeg gerne vil plotte, og i det her tilfælde så kunne det være first principle stresses, og jeg trykker plot. Så det er vores first principle stresses i, lige midten af mit datasæt. Så det vil sige, det tværsnit, der ligger lige der, det er det, jeg får her. Det var en måde at resultatet på. Det kunne også være, at jeg ville have vendt det om, så jeg kan lige tage mit cutplan heroppe af og ændre det, så det ikke længere er et XY-plan, men at det for eksempel var et YZ-plan. Lad os lige skifte tilbage til 3D-view, så det kan se, at det er som YZ, så det er på langs. Så mit cutplan 2, der går jeg op og siger, at det er YZ, og det skal så bare være for x lige med 0. Det er fint, vi prøver lidt plot der og sige, så bliver det dem her forud. Og hvis jeg nu skifter ned til min plot group igen, så kan I se, så får jeg et helt andet plot, hvor jeg bare ser på first principle stress på langs med min model. Men det kunne også godt være, at jeg bare ville have det ud som graf på oversiden heraf. Så lad os prøve at gøre det. Så der skal vi lige have lidt flere informationer ind. Så hvis jeg lige kigger på mit 3D-plot igen, så vil det være en linje, der gik her på langs med overfladen, at jeg gerne vil lave noget plot på. Husk på, at jeg har 2 cylindre, det vil sige 4 mm på indersiden, 5 mm på ydersiden.
Så i det her tilfælde, så går jeg ind og igen laver et nyt datasæt. Det skal bare være en cut line i 3D, og så skal jeg bruge 2 punkter, defineret ved en x og en y og en z-koordinat. Så jeg vil gerne starte med plot fra x lige med 0,1, og så skal den køre ned til 0. Så de der to, de er korrekte. Så er det spørgsmål om med x og med y. X, den skal være 0 i tilfælde, fordi det skal bare være i centrum af cirklen, så det er den her toplinje. Og så skal vi sætte et y-koordinat, som ligger lige inde i min model. Så igen, vi havde 5 mm og 4 mm, så jeg lægger den lige midt imellem de to, altså på 4,5 mm. Så y, den skal bare sætte til 4,5 mm, både ved start og ved stop. Og igen, så kan jeg plotte den, og det I kan se, der kommer noget i linjen her, som ligger midt imellem de to andre. Så jeg går op under min notat og siger, nu vil jeg godt have plottet det her i 1D, og det skal være med en linje. Og den linje, det tager lige igen her, under 1D plot group, der skulle lige gå ind og vælge min cut line. Så min linje hernede af, det er i udgangspunktet bare displacement langs med en linje, men jeg kan ændre den til SP1 for at få first principle stresses, og hvis jeg trykker plot her, så får jeg min first principle stresses. Læg lige mærke til, at den her linje er måske ikke helt så pæn, som den kunne have været. I kan se, at den er altså temmelig ujævn dernede efter. Og det der, det er et typisk tegn på, at der er noget galt med en mesh. Det er simpelthen fuldstabilt. I kan også lægge mærke til her, at den er fuldstændig perfekt lineær, og igen, det er jo fordi, vi har valgt en lineær materialemodel. Men lad os prøve at få de her hakker væk fra min graf. Så jeg kan gå tilbage til en mesh, og igen, det var i forhold til groft defineret herude af. Så nu kan jeg gå ud og sige, fint, vil prøve at lave det finer, og jeg builder det, og så får vi da et noget pænere mesh, og så kan jeg prøve at solve min løsning igen. Så jeg computer forfra, det tager lidt længere tid den her gang, fordi nu er vi altså op og løse 61.428 variabler, og vi får data som det derude. Lad os prøve at gå ned på vores linje igen, og I kan se, at den er blevet betydeligt pænere. Lad os bare gå all in på meshet, og lige skifte tilbage til det og sige, at nu kan vi lave det fineste mulige, vi overhovedet kan lave, og det bliver en hel del finere. Men hvis jeg nu går ned og computer den her, så vil jeg også kunne se, at tiden hernede af, den begynder altså at tage lidt længere tid, fordi før var det 60.000, nu er det 160.000, vi løser på. Ikke noget alarmerende, vi kan sagtens lave simulationer, der tager dagevis, eller sågar ugevis for nogle af de rigtig komplicerede. Så det her, det er stadig noget sluppet. Men lad os gå ned og kigge på vores plot igen, og I kan se, nu er det godt nok pænt. Læg lige mærke til, at der er nogle diskontinuiteter i start og i slut, og det er helt fuldstændig normalt, at man skal sige meget, meget tæt på de rande, som vi jo går ind og definerer. Altså, der skal du flytte dig, og der skal du holde fast. Så kommer der altså unøjagtigheder, så man vil meget gerne holde de her randbetingelser lidt væk fra det område, man egentlig gerne vil have afbildet. Så, det var en graf på det her. Vi kunne også gå ind og kigge på vores stress herinde af, og så overlege nogle flere informationer. Det kunne være, at vi havde lyst til at se på, nu kan vi godt nok se nedbøjningen herude af, men det kunne også være, at vi havde lyst til noget deformation på det. Det kan vi få på, hvis vi kigger på selve den her gruppe heroppe af, så kan vi komme flere på. Vi kan fx komme på en arrow volume, og der kommer det egentlig bare nogle pile nedad. I det her tilfælde så er det UV og W, det er displacement, og den vil jeg gerne have på. Det er fint. Nu kommer der 7 punkter på i alle retninger. Det kunne godt være, at det var lidt i z-retningen, for der er jo betydeligt længere, så den giver jeg måske lige 20 punkter. Og i det her tilfælde så er den proportional med nedbøjningen, så hvis jeg trykker på plot, så kan I se, at jeg får nogle pile på, der siger, hvor meget nedbøjning har jeg de forskellige steder, og det er proportionalt med den faktiske nedbøjning. Det kunne også være, at jeg havde lyst til at finde max og min af, af first principle stress, som jeg har opbildet her. Så kan jeg gå op og sige more plots, og sige, at jeg vil gerne have max og min på et volumen. Max og min af hvad? Jamen det skal være first principle stress, altså SP1. Det vil jeg godt have i gigapascal. Og det plotter vi så. Og hvis jeg så lige zoomer lidt ud og ser på hele min figur, så kan I så se, at herhenne ved indløbet, der har jeg et max på 4,33 giga, og jeg har et minimum på 1,42 giga. Ja, det var en lille hurtig introduktion til, hvordan der bliver i simulere i 3D i COMSOL. Okay, så nu har vi vores model, hvor vi bøjer den med 1 cm eller 10 mm ude i enden. Lad os nu sige, at vi har et materiale, som kan holde til et eller andet vist stressniveau, og det vi vil finde ud af, det er, hvor meget kan vi tillade os at bøje det her materiale, før det går i stykker.
eller i hvert fald overstiger en eller anden grænseværdi for stressniveauet, som vi har defineret. Se, der skal vi så bruge til at simulere med flere forskellige nedbøjninger, og det har COMSOL også et værktøj til, nemlig det, man kalder en parametrisk simulation. Så det første, vi har brug for, det er en parameter, der bestemmer, hvor meget vi skal nedbøje med. Den går man herind i træet i Model Builder og definerer under Global Definitions. Så i højre klikker på Global Definitions og vælger Parameters. Her giver vi den et navn, og vi kan jo kalde den bend. Og lad os bare sætte den i første omgang til det, simulationen kører på her, nemlig 10 mm. Så nu har jeg altså en parameter her, der hedder bend, og hvis jeg nu går ned under min prescribed displacement, hvor jeg pt. Har stående 10 mm, jamen så kan jeg skrive minus bend i stedet for. Den giver 100% det samme, så hvis jeg computer på den her, så får jeg hentet de 10 mm, jeg har skitseret op under parameter, og får dem påført hernede af. Men fordelen ved at gøre det på den her måde, det er, at jeg nu har den her parameter, som hedder bend, som jeg kan tilgå. Så hvis jeg går ned under Study og højreklikker på den og siger, at jeg vil godt have et parametric sweep, så har jeg muligheder for at tilgå den her variabel, hvis jeg trykker på plusset inde i parametric sweep. Så jeg kan se, at den ved godt, at der kun var en parameter. Havde jeg haft flere, så kunne jeg tilgå dem ved at udvide den, men jeg har kun bend. Herinde, der skal jeg så skrive, hvilke type jeg kunne skrive, for eksempel 10, 11 og 12 mm. Men det bliver ret hurtigt lidt trættende at så skrive alt det her. Så det jeg gør i stedet for, det er at bruge den lille knap hernede, der hedder range. Så range har to måder. Enten så kan jeg sige til den, hvor langt skal det være imellem. Så hvis jeg startede ved 10 mm og steppede med 1 mm, så skulle jeg stoppe ved 20 mm. Det var en måde at gøre det på. Så jeg startede ved 10 mm, og jeg går ned til 20 med 1 mm imellem hver. Men jeg kan også gå op og vælge at sige, nej, jeg faktisk bare have antal værdier. Jamen fint. Jeg starter nedbøjningen, lad os nu give den lidt mindre, så vi giver den 5 mm. Og jeg vil gerne stoppe ved en nedbøjning på 20 mm. Og jeg vil gerne have, lad os sige, 10 simulationer imellem dem her. Så trykker jeg på den, der hedder Replace. Og så får jeg kommandoen, som den skal lyde i COMSOL-regi. Og så får jeg simpelthen bare værdier fra 5 til 20 med de steps imellem, der er nødvendige for at få dannet 15 simulationer. Og hvis jeg så aktiverer den, der hedder plot hernede af, så får jeg plottet mit stressniveau løbende som funktion af mine simulationer. Jeg har tilladt mig at køre messet en smule længere ned, fordi det er temmelig mange simulationer, jeg skal køre igennem nu her, så det tager lidt tid. Så jeg går op og trykker på Compute, og det den så vil gå i gang med nu her, det er at beregne lige så stille og roligt 5 mm nedbøjning, det vil vi kunne se lige om lidt, den kom der, og så kører vi ellers bare derned efter, og I kan se stressniveauet, det stiger og stiger derhen af. Så nu her, der har jeg simpelthen lavet en simulation, den ligger op under min datasæt. Nu her har jeg fået lavet en simulation, og det vil sige, mit plot dernede, det indeholder nu her en hel række løsninger. Så I kan se, at jeg har alle de her parametre for 5 mm nedbøjning, 20 mm nedbøjning, og så alle mulige værdier derinde imellem. Så enten så kan jeg gå ind og bare klikke på 5, og lad os se, hvordan det ser ud, og så klikke på 20, og lad os se, hvordan det ser ud. Så farvemæssigt, så sker der ikke en skid. Men det er så fordi, en lille uheldig egenskab her, det er jo, at COMSOL altid skalerer, så vi får pæne billeder på det datagrundlag, der ligger i det. Så 20 mm nedbøjning, jamen det giver noget i retning af en halv gigapascal max. Hvis vi så går ned til 5 mm nedbøjning, jamen så er vi nede på 0,12 gigapascal max. Det vil sige, den der reskalering af barn her, det er måske noget, vi vil gerne vil ud over. Og det kan vi også gøre, hvis vi klikker ned på Surface. Så kan vi simpelthen gå op og vælge den, der hedder Range, inden under Surface. Og der kan jeg sætte den til noget manuelt. Så det første, jeg lige vil gøre, det er at gå op og vælge min maksimale afbøjning. Og nu kunne det godt være en god idé, hvis vi lige fik det plottet i megapascal frem for gigapascal her. Så jeg plotter den her, og vi kan se maksimalt her, der ligger vi lige omkring 500-600 megapascal. Fint. Jamen, det var så den maksimale nedbøjning. Den kan vi så gå ind og bruge inde under, vores plot hernede under range, hvor jeg så går ind og siger, fint, min minimale, lad os bare sætte den til 0, og den maksimale, den sætter vi så til omkring de 600 megapascal. Så hvis vi nu plotter den for, nedbøjning på 20 mm, og jeg så går op og vælger for 5 mm og plotter igen, så kan I se nu pludselig, at der er meget mindre stressniveauer. Det er meget tydeligt, at det ikke er det samme, der er på spil her. Men det kunne da være super fancy, hvis I faktisk kunne se en film over det her. Og det kan I sørge også. Heroppe under Results, der er der mulighed for at lave en animation.
enten en animation eller en player. Player, det er bare internt, så I kan se, hvad der foregår inde i Comsol. Hvis I tager en animation, så kan I det stedet gemme det som en AVI-film eller en GIF-fil. Nu vælger jeg bare player i første omgang, for at lige vise, hvad der sker. Så den tager min player, og så kører den simpelthen alle de her steps igennem, så I kan se, hvordan og hvorledes stressniveauet det stiger som funktion af tid. Lige så stille ruller ned efter. I kan også gå ned og repeat den, så den bare kører i ring, igen og igen og igen. Og hernede kan jeg også styre, hvor lang tid hver frame den skal vises. Lad os nu bare antage, at det her det var fint, og det vi gerne vil have, og sige, at den vil jeg egentlig gerne have ud. Jamen, så lad os da prøve at eksportere den. Se, det I kan gøre, i stedet for at vælge den her player, som I valgte op under resultater, jamen, så kan I også gå ned og vælge en animation decideret. Så vi tager den samme, og nu vil vi gerne have ud som GIF. Og vi skal bare give den et eller andet filnavn. Nå, jeg giver den bare på skrivebordet. Den tager igen den her stress-simulation, det her plot herude, og vi kan lige sætte den til at åbne i browseren, når den er færdig. Og frames per second, det er så, hvor mange billeder per sekund, den skal vise. Igen, vi har 10 simulationer, så hvis jeg kører 10 på, så vil den tage 1 sekund. Lad os nu bare sige, at vi vil have lidt mindre, så lad os bare sige 3 frames per second. Og så kører den altså bare hen over det hele. Hernede der kan vi begynde at sætte, hvor stor skal den være, og ja, så kan vi også gå hernede og sige, hvor meget skal vi have med. Skal vi have titel og alt det der med? Lad os bare sige, at vi skal det. Ja, lad os sige, at alt det her det var fint, og det var det, vi gerne ville. Så kan vi trykke på eksport. Så i første gang så kompilerer den det hele, og så kører vi det ned igennem, og den recorder så et billede hver eneste gang, vi kører det her igennem, og så får vi en simulation som den her ud af, hvor vi simpelthen kan se, hvad sker der som funktion af tid, og den er jo så super fancy, og den kan vi inkludere i PowerPoint, eller hvad vi har lyst til. Godt. Men det kunne også godt være, at vi ville have en lidt mere numerisk tilgang til det. Altså et af fine farvestrålende plots, men det kunne også godt være, at vi analyserer det her på en lidt mere rigid måde. For eksempel, lad os nu sige, at vi var meget bekymrede for et eller andet punkt, der lå her omkring, og det vil vi gerne følge hen over tid. Jamen, vi kan jo resample vores datasæt, som jeg har vist jer et par gange, så hvis vi går ind under datasæt, så højreklikker på den, så kan vi cutte den. I det her tilfælde, så vil jeg vælge et cut point, for jeg vil bare have en værdi ud. Igen så kigger vi lidt på grafen og siger, fint, vi går cirka 0,01 ud. Det er selvfølgelig afhængigt af, hvad det lige er, I har lyst til, men i det her tilfælde, så vælger jeg at sige, at jeg vil 0,01 ud af Z-aksen. Op ad Y-aksen, der vil jeg være sådan et eller andet sted tæt på toppen, og husk på, at min radius her, den er 5 mm. Så lad os bare sige igen 4,5 mm op ad Y, og så bare lige centrum i X. Og igen, så kan jeg plotte for lige at se, hvor jeg ligger henne, og det er så det punkt her, jeg undersøger på. Det er fint, nu har jeg et cut point. Så vil jeg gerne have en graf på det, så jeg trykker 1D plot group. Jeg skal lige vælge, hvor data skal komme fra. De skal komme fra mit cut point. Og i mit plot her, der vil jeg gerne lave en point graph, fordi jeg vil have det punkt ud. Så jeg tager mit punkt, og så er spørgsmålet, vil jeg have displacement ud? Nej, det vil jeg ikke. Jeg vil gerne have stressniveauet. Lad os sige, det er first principle stress, jeg er interesseret i SP1. Den skal ud i megapascal, som vi så lige før. Og jeg plotter. Og så kan jeg simpelthen se, hvis jeg bøjer den med 5 mm, jamen, så får jeg 100 megapascal. Hvis jeg bøjer den med 15, så får jeg lidt mere, og så fremdeles. Nu er det en lineær elastisk model, så den er lidt kedelig at kigge på, fordi alting bliver skaleret fuldstændig perfekt elastisk. Det behøver ikke være tilfældet, I kan godt bruge andre materialemodeller. Men det var en måde at kigge på og sige, godt, hvilken nedbøjning skal der til, før at jeg overstiger det stressniveau, jeg har defineret som værende tilladeligt i min model. I det her tilfælde, så vil jeg koble SolidWorks og Comsol sammen, så at I kan lave geometrier og teste på selve den geometriske udformning og se, hvad den har indflydelse på jeres simulationer. Til det så vil jeg tegne den samme geometri, som jeg lige har set i Comsol, nemlig en hul cylinder, altså svarende til den kortskalede knogle. Og så vil vi begynde at lege lidt med den kortskalede knogletykkelse og se, hvad det her har indflydelse. Så jeg starter SolidWorks, og jeg har også startet Comsol, som er ikke klar til at modtage en model. Den venter vi lidt med. Vi går lige ind i SolidWorks først, og så skal vi tegne den hule cylinder. Så jeg laver en ny part, og jeg vælger et eller andet plan at tegne i. Og så sketcher vi bare en geometri med 2 indlejrede cirkler, og vi dimensionerer den yderste
Lad os bare sige, at den er en diameter på 10 mm, så svarer den til det, vi lige har haft. Og imellem de her to cirkler, der skal være i første omgang 1 mm. Så nu gik det måske lidt for hurtigt, fordi hvis jeg lige dobbeltklikker på 1, så kan I se, normalt så plejer vi ikke at ændre på det her, men der står faktisk noget her, nemlig D2 at sketch it. Lad os lige gå op og sige, at det her det var faktisk tykkelsen, så vi kalder den tyk. Og det her, det var, hvad vi kalder den her y-dia. Så har vi to variabler, der nu er defineret ved lidt mere hensigtsmæssige navne, så jeg hopper ud af den, og så skal vi bare lave en extrusion af min geometri, og lad os bare sige, at den bliver extruded med 100 mm. Og så kan I se, så har jeg nogenlunde samme geometri, som vi lige har simuleret på nogle gange derinde af. Se, hvis I ellers har fået installeret jeres COMSOL og SOLIDWORKS korrekt, så burde I have en fane heroppe under, ribbon interfacet, der hedder COMSOL. Hvis I klikker på den, så har I mulighed for at gå ind og klikke på den, der hedder Parameter Selections. Den klikker I på, og så skal vi op og vælge, hvilke parametre vi skal igennem. Så i første omgang skal vi lige ind og klikke på vores part. Og så kan I se, så har jeg adgang til 3 diametre derinde, og så har jeg adgang til 3 dimensioner derinde, nemlig den før omtalte tykkelse, diameter, og D1, det er så, hvor langt vi extruder den. Jeg vil gerne have adgang til alle 3, lad os bare sige det, inden fra COMSOL, så jeg trykker på Add, og så ryger de alle 3 ned her. Det er alt sammen fint. Jeg trykker på OK, og så kan vi gå ind i COMSOL. Se, i COMSOL, der kører vi den sædvanlige Model Wizard, så jeg starter den. Jeg laver en 3D, jeg laver en solid mekanik, jeg adder min solid mekanik ned, og laver et studie, og det skal være et stationært studie, og jeg trykker på Done. Og så starter vi forfra. Se, normalt så skulle vi jo til at tegne geometrien, og det var også det, jeg gjorde før i min tutorial. Men i det her tilfælde, så vil jeg så linke min COMSOL op til min SOLIDWORKS. Og det gør jeg på Home-tabben op under den, der hedder Lifelink. Så jeg trykker på Lifelink, og trykker på Lifelink. Og så får vi den her ind af, og der kan vi trykke på Synchronize. Og så vil COMSOL nu her skabe forbindelse ind til SOLIDWORKS, og hive den geometri, der ligger åbent i SOLIDWORKS, ind lige her nu. Så nu har vi simpelthen den her inde. Og læg så bare lige mærke til, at den her parametre derinde af, der har den hentet de parametre, vi definerede lige før. Nu kalder den godt nok nogle lidt andre ting, men det er de her parametre, vi har at gøre med. Så hvis det nu var tykkelsen, jeg gerne vil ændre på, så kan vi lige kopiere dit navn her. Og så har jeg adgang til det lidt senere. Så ligesom i parametriske simulationer, som vi gennemgik lige før, så kan vi lave en afbøjning, hvor vi kan variere den her. Nu er det så bare ikke afbøjningen, nu er det så bare en parameter på min model, jeg kan ændre på. Så, det var geometrien. Vi laver et materiale, og vi kalder det bare det her knogle igen, så jeg laver et blankt materiale, ligesom før, og igen det bliver til 17 gigapascal, og en fusionsgrad til 0,3, og en massefylde på 1900. Det var mit materiale. Så har vi så selve solidmekanikken, hvor jeg igen vil belaste den ene ende, og holde den anden ende fastholdt. Så jeg kommer en fixed constraint på, og det bliver på den her overflade, og så kommer jeg en displacement på den anden side. Nej, i det her tilfælde, så vil jeg faktisk komme en vægt på, tror jeg. Så vi kommer en load på, et boundary load, og jeg klikker på den her overflade. Og igen, vi tager en total force, og vi bøjer den i negativ y med, lad os bare sige, 10 kilo. Det var det. Vi measure den en lille smule. Det behøver ikke være så fint igen. Vi kører den meget normalt i første omgang. Og lad os prøve at lave en computation på det. Så, vi får nogle resultater, der meget ligner det, vi havde før. Men det, som så er smart nu her, det er, at jeg havde adgang til de yderligere parametre, jeg havde inden fra SOLIDWORKS. Så hvis jeg nu går ind og laver en parametrisk simulation, ved at højreklikke på studiet og sige Parametric Sweep, så kan jeg igen trykke plus. Lige før der havde vi kun én parameter, men i det her tilfælde, så har vi jo 3 forskellige prædefinerede variabler, inklusive den, der hedder tykkelse. Den vælger jeg, og lige pt. Så står den jo til en tykkelse på 1 mm, men lad os sige, at jeg gerne vil have nogle stykker, så kan jeg bruge det her range værktøj endnu en gang, og sige, jeg vil gerne have nogle værdier, de skal starte fra, lad os sige, 0,3 mm og op til 2 mm, og jeg vil gerne have 10 simulationer derved.
Og det er i millimeter. Og jeg vil gerne plotte, mens jeg solver på den her stress solid. Det er nok. Jeg kan tage compute, og så vil jeg gøre med at beregne på det. Så i første omgang, så bøjer den 0,3 mm. Så laver den en tykkelse på 0,3 mm. Det var det, jeg skulle sige. Og så går den ellers gradvist op, indtil jeg rammer 2 mm alt i alt. Og I kan også se heroppe af på stressniveauerne lige så stille og roligt. De falder lige så stille og roligt, lige så vel som at nedbøjningen her, den gradvist bliver mindre. Det er muligt, at I ikke kan se nedbøjningen mindre, fordi igen, den skalerer den automatisk. Okay, det var det. Så nu har vi altså gået fra 0,3 mm skaltykkelse til 2 mm skaltykkelse. Den ligger så under den her plot group, der nu hedder Stress Solid 1. Så lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Igen, vi har nogle parameterværdier. Vi kører fra 0,3 til 2. Så lad os sige 0,3. Vi plotter den. Og så går vi lige ned og tjekker nedbøjningen hernede af og siger, at deformationen den er underdimensioneret. Så nu bøjer jeg reelt set, hvordan den ser ud med en skaltykkelse på 0,3. Og så kan vi lige prøve at gå tilbage igen og sige, hvordan så det så ud, når jeg har en skaltykkelse på 2. Betydelig neden- og nedbøjning. Igen, lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud i en animation. Så jeg vælger playeren. Og så kan vi se her, at jo tykkere skal vi har, jo mindre nedbøjning. Og også jo mindre stressniveau. På samme vis som før, så kan jeg nu gå ind og kigge lidt på og sige, med det stressniveau, hvor meget bliver det på et eller andet prædefineret punkt. Så igen, så går jeg ind på min dataset og laver et cut point i 3D. Det bliver så på min parametriske simulation, jeg gerne vil bruge som datasæt. Og lad os nu se en gang. Vi vil gerne have det her på oversiden, så det vil sige i z lig med 0 mm. Og i y lige under overfladen, lad os sige 4,95 mm. Og x, det skal også bare være 0. Jeg kan igen plotte den lige for at tjekke, at jeg har den rigtigt. Det har jeg nogenlunde. Det går at vi skulle have den, bare forskuddet en lille smule, lad os sige 0,01 i z-retningen. Undskyld. 1 mm i z-retningen, hvad det vil sige. Sådan der. Så er vi lige lidt ud over det der indløbsregion, så vi kommer lidt frem. Ja, så er det 5 mm. Så er vi lidt sikre på, at det er valide. Det er igen det med, jo tættere vi er på randzonen, jo mere upræcis bliver vores data. Så det punkt der, det vil jeg gerne have trukket noget ud fra. Så jeg går op under mine resultater og laver en 1D plot group og vælger en point graph. Nu glemte jeg jo selvfølgelig at sikre mig, at mit 1D plot group den faktisk brugte mit cut point, men det er så sat op nu. Og min point graph, den skal så vise, måske ikke displacement, som er her, men det kunne også godt være, at det var en parameter, vi gerne vil have. Så i det her tilfælde, så har vi altså total displacement i millimeter som funktion af, hvor tyk min skaltykkelse er. Fra 0,3 mm og frem til 2 mm. Men det kunne også være, at det var stressniveauet. Så kan vi bare ændre det til first principle stress for eksempel, og så får vi nogenlunde samme udseende. Nu er det, igen, noget, der er alt for stort, så vi kan lige ændre den til megapascal. Det bliver lidt pænere, men så kan vi se, hvor mange megapascal. Så igen har vi et eller andet prædefineret stressniveau og sagt, det må ikke overstige, hvad vi er på 100 megapascal. Jamen, så ved jeg, at min skaltykkelse skal være minimum så meget. Og så kan vi jo finde frem til det. I kan også lave kombinationer af de her ting, så lad os nu sige, at vi både vil variere skaltykkelsen, men vi vil faktisk også variere den ydre diameter. Nu så går vi tilbage igen, og det her parametric sweep. Nu laver jeg ikke helt så mange simulationer på det som før, fordi det bliver lidt for mange simulationer alt i alt. Så lad os bare sige, at vi laver fra 0,5 til 2 med 4 simulationer. Og så vil jeg ydermere have, at vi ændrer på den ydre diameter, som jo pt. Er 10 mm. Og den skal så være fra 8 til 8 mm til 12 mm, og lad os bare sige, at vi laver 4 af dem også. Så nu har vi de her to. Og så kan I se, så er der specified combinations. Så det betyder, det er, at hvis jeg har defineret 4 værdier her og 4 værdier her, så er det de to parrede, eller de 4 værdier, der så er parrede, vi simulerer på. Jeg kan også gå op og vælge all combinations, så bliver det så bare 4x4, altså 16 simulationer, jeg får med alle tænkelige udfaldsrum, så at
et skaltykkelse på 0,5, parret med en yderdiameter på 8 på, hvad det så bliver, derimellem hele vejen op til 12 mm. Så alle kombinationer af de her, de bliver beregnet. Nu vælger jeg bare lige Specified Combinations, fordi så får jeg kun 4 simulationer ud af det, og det går lidt hurtigere. Så jeg trykker Compute. Og så kan I se, at de her, de varierer så parvist. Så det vil sige, at gradvist kører man tykkere og tykkere skaltykkelse, og så kører jeg samtidig med en stor og større yderdiameter. Og igen havde jeg så valgt, det kan jeg lige gøre for en ordens skyld, det tager lidt længere tid, men lad os bare prøve det. Så igen, så går jeg under Parametric Sweep, og i stedet for at tage Specified Combinations, hvor de her to de følges ad, jamen så kan jeg tage All Combinations, hvor de ikke følges ad. Og så kan jeg compute igen, og som sagt, det giver så anledning til 16 forskellige simulationer, så det tager altså lidt længere tid. Men det vil sige, at i første omgang, så holder jeg, tykkelsen konstant, men øger gradvist den ydre diameter. Og når jeg så har simuleret samtlige ydre diameter, jamen så øger vi tykkelsen, og så begynder vi forfra med alle de ydre diameter. Og så kører jeg igennem alle de her, så vi får de her 4x4 simulationer, eller 16 i alt. Og det tager, som sagt, altså lidt ekstra tid. Og nu har jeg endda, som sagt, lavet et lidt groft mesh for at køre lidt ned på tiden. Så det er noget, det virkelig tager tænder ud, når vi begynder at lave de her parameterrum. Men så vil jeg på samme måde som før, altså kunne sætte et punkt ind, og så vil jeg kunne begynde at undersøge kombinationerne af min design, og se, hvad der vil være mest optimalt i forhold til at holde mit stressniveau under en vis tærskel, eller min nedbøjning under et vist niveau.